Hej. Hej. Hvad hedder du? Vera. Vera. Jeg har en gave med. Har du en gave med? Julestof. Ej, tak. Oh! Hej, min ven. Går det godt? Ja. Yeah. Er du glad for at være her? Ja. Ja, det er dejligt. Hvilken klub starter du med at spille fodbold? Jeg spillede, da jeg var lille, spillede jeg i Hvidovre IF spillede jeg, da jeg var helt lille, inden jeg rykkede til KB, da jeg var 13 år. Hvad ville du lave, hvis du ikke var fodboldspiller? Det ved jeg ikke. Nok pædagog eller sådan noget. Lige at arbejde med børn og el. Har du nogle sjove ritualer, du gør herinde en kamp? Altid for, at jeg har tyggegummi i min mund. Altid tyggegummi? Ja, jeg har altid tyggegummi med en kamp. Også imens du spiller kamp? Ja, hele kampen. Hele kampen har jeg tyggegummi i min mund. Hvordan var det at spille i Champions League? Jamen, det var fedt. Specielt med FCK og nogle dejlige fans i parken, så det var rigtig stort. Kan du spille et instrument, og hvis du kan, hvilket et? Det ved jeg ikke, altså. Jeg vil selv tro, at jeg kunne spille guitar, men jeg tror, hvis jeg spørger folk, så tror jeg ikke, de synes, det lyder så godt. Fløjte. Det tror jeg godt, jeg ville kunne. Eller trommer. Hvad sparer du sammen til, da du var 12? En ny telefon eller en fed trøje, ved jeg, tror jeg. Det var nok det, jeg sparer lidt mest sammen til, da jeg var yngre. Hvem er den hurtigste på holdet? Jeg tror nok det er mig, der er den hurtigste på holdet, det vil jeg sige. Ellers er der Paul måske, ellers er det mig, ja. Er der noget, du ikke må spise inden en kamp? Altså, der er selvfølgelig nogle ting, man ikke spiser inden en kamp. Altså, det er jo fra person til person, og jeg tror, når man selv er fodboldspiller, så ved man godt, sådan, hvilke ting man ikke spiser inden kamp. Eller for eksempel, tager man ikke på McDonald's en dag før, eller spiser en stor pizza inden en kamp, jo, at man får det rigtige, rigtige mad inden kamp, og så man kan få en god forberedelse. Spiller I en ny trøje hver gang, eller bliver den vasket og genbrugt? Ja, begge dele. Altså, nogle gange er det en ny trøje, eller nogle gange så de trøjer, der er tilbage, så vasker de dem, og så er de klar også til næste gang. Eller så, jeg tror primært selv, tror jeg, faktisk, det er den nye trøje, og jeg har faktisk ikke helt styr på det. Hvor mange mål har du prøvet at score i én kamp? Jeg har prøvet... Altså, det er klart, da jeg var helt lille, har man scoret en masse mål i den hele kamp, men jeg har prøvet i U17, da jeg var 16-17 år, ja. Der scorede jeg 4 mål i en kamp. Hvad med dig? Jeg har prøvet at spille 3 mål. 3 mål? Det er også godt. 3 mål. Så er det lige hat-trick, og næsten bolden med hjem der. Hvad med din favoritspiller på holdet? Det ved jeg faktisk ikke. Okay. Det kunne godt være, at du har en Cornelius eller andet, hvem det nu var. Okay. Ja. Hvad tror du så? Jeg skal sige, ja, altså. Nej. Hvem er din favoritspiller? Har du altid vidst, at du ville være fodboldspiller? Ja, det har jeg altid. Siden jeg var lille, ville jeg bare gerne spille fodbold og være en stor fodboldspiller sammen med mange andre. Hvad er din livret? Min livret er lasagne. Lækker. Hvad er din livret? Det er sushi. Sushi? Sushi, det er også godt. Ja, det er mega godt. Hvad ville du vinde, hvis du spillede mod Nikolaj Bøjelsen? Spille over for hinanden? Mm. Jeg ville vinde 100%. Bøjelsen, han er ved at være gammel, og jeg er helt ung og frisk, og skal bare løbe derude, så jeg vil vinde. Hvis du spurgte Bøjelsen, ville han sige, at han ville vinde 100%. Men jeg har løbet forbi ham så mange gange til træning, at jeg har vundet alt for mange gange. Hvad ønsker du dig i julegave? Det er jo snart jul, jo. Ja, det er det. Altså, man skal allerede begynde at tænke. Jeg er ikke rigtig helt tænkt endnu, hvad jeg ønsker mig. Hvad ønsker du?
Altså, jeg ønsker mig altså virkelig mange ting. Men mest sådan penge, for så kan man sådan købe ting altså sådan selv. Det er også rigtigt. Ja, så behøver man ikke altid at plage sine forældre om ting. Nej, det er rigtigt. Så kan man selv tage ud og bygge det. Ja, lige præcis. Har du en kæreste? Jeg er gift, så ja, jeg er en kone, ja. Det er det. Tak for spørgsmålene. Ingen. Det var hyggeligt at møde dig, og jeg håber, du har det godt, og familien har det godt, og du må hilse din lille søster mange gange. Vi skal nok. Ja, vi ses. Vi ses. Tak for spørgsmålet og gaven. Jeg skal hjem og hænge. Ses vi i morgen, jo. Ja.